drinking? I should do tea. Oh, I should feel. Hey, nej. Du kan ikke spise mine hænder. Hvad skal jeg så fodre dig med? Spise min arm. Nej, kan du ikke hende, det kan du ikke. Hun tror, jeg kan spises. Ja, ja. Værsgo. Vi prøver den her. Ja, så. Kom. Dygtig. Smuttede hun. Okay.
she'll be back.